Hej Rikke. Når russerne kommer, skal min kælder være fuld af dåser med kral og mindst 10 kilo guld. Jeg har hævet kontanter og smidt dankortet ud. Når russerne kommer, skal min kælder være fuld. Når russerne kommer, så er jeg parat. Jeg går ikke ned på jod og russisk salat. Jeg kan rense mine sår, blive med i en fart. Når russerne kommer, så er jeg parat. Når russerne kommer, så er freden forbi. Vi er jo allerede i krig, men det er bare diplomati. Vi bekæmper krabater, mens bankerne går fri. Når russerne kommer, så er freden forbi. Når russerne kommer